Yes, jeg har tømt hukommelseskortet. Det er ikke fordi, man ikke må se mig spise. Men hvis du skulle optage det hele hver gang jeg spiser, så kommer det til at tage en halv time eller sådan noget. Så jeg synes, det er rigeligt 10 minutter. Sådan vidt mit video er alt for lange i forvejen. Men jeg fik tømt hukommelseskortet. Og det er så fedt, det er bare på madskolen. Så kan jeg bare lave en del mere. Jeg er ikke færdig med at spise. Jeg kan ikke spise så meget mad her på under 5 minutter. Fordi inden jeg har læst maden op og kommet herind, så går der måske 5 minutter. Min næse drypper. Jeg skal også lige have et tår vand. Nej, det kunne meget godt der få noget ordentligt mad ned i maven. Jeg spiste chips både i går og i dag. Og slik. Så jeg skal bare spise færdig og oplukke det der. Så vil jeg i seng lige tage. Jeg har slet ikke lyst til at lave mad. Lækker chips. Der. Smid det der chips i skraldespanden. Og skrue for her. Jeg vil egentlig tage bare i seng. Lige opblåse her 5 dele, når man skal 5 dele. Det vil jeg blive lunken med. Så del 4. Jeg stopper tit midt i maden, når jeg spiser, fordi så kan jeg sidde og lige begynde at kopiere videoerne, lave mapper og begynde at uploade, så jeg kan blive færdig. Jeg vil hele tiden, altså jeg vil gerne bare tilbage i min seng og lægge til start. Jeg gider ikke sidde med her og sidde og klikke. Jeg vil sidde her flere tusind timer og klikke med min mus. Lad os lige få del 5 på os. Jeg har siddet mange år her. Jeg har uploadet 27.000 videoer. Altså, jeg har ikke noget imod. Jeg synes, det er meget sjovt bare at lave video, men jeg er træt af det her. Og jeg skal sidde så mange timer hver dag og sidde og klikke. Klikke 1000 gange hver dag. Sidde her på den her stol her flere timer der. Så nu skal vi også. Jeg vil tage et gaffel her.
Og mit mad. Mit mad bliver koldt, mens jeg gør det her. Jeg har lige bragt mappen min aftensmad. Det er lidt... Og del 2, det er den her. Yes, lad os bare putte del 5 offentligt. Der er ikke noget top med. Og lad os begynde at uploade del 1. Lad os se, om jeg kan genbruge teksten. Så nu uploader det lidt, så mangler bare den her nu. Så må man se, om jeg kan genbruge teksten. Sletter bare noget af det. Jeg kan se, at jeg er træt, jeg vil sende nu. Også til Netflix. Så skal vi gennem teksten til den her del her, så vi kan bruge teksten til den video her. Skal vi rette thumbnail på del 5. Der. Så. Men det er sådan noget, jeg sidder og laver her, når jeg er færdig med, og når jeg stopper sådan en video her efter 12 minutter, så er jeg så ikke færdig.